Det er højdepunktet på året. Det er skøjtebanen, der åbner. Børnene er vilde med det. Den 1. december blev skøjtebanen i Sønderborg åbnet, men allerede den 6. december blev banen lukket igen. På grund af regn, blæst og ikke mindst de høje temperaturer, medførte det, at store dele af isen smeltede. Vi var dog forbi skøjtebanen, før vejret midlertidigt satte en stopper for de skøjteløsne. Status er her den 10. december, at banen endnu er lukket, men ifølge skøjtebanen håber de på, at den kan åbne i løbet af de næste par dage, hvis vejret altså tillader det. Det går rigtig fint. Vi har en masse tilfredse brugere af skøjtebanen. Der kommer forholdsvis mange. Vi har haft 156 udlejninger i de løbende dage. Vi har haft åbent en uge nu. Børnene er vilde med det. Det er højdepunktet på året. Det er skøjtebanen, der åbner. Vi oplever mange tyskere og russere, polakker. Det vil sige mange turister? Ja, rigtig mange. Okay, så hvad taler du så til dem? Engelsk, hovedsageligt. Du taler også tysk? En lille smule. Jingle bell chiming, jingle bell time. Snowing and blowing, our bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock. Hvordan ved de turister, der eksisterer det her? Det er fordi, at det bliver reklameret med i aviserne. Der er noget specielt, der sker. Vi har noget børnedisco her den 12. december, mener jeg. Og så har vi børne-OL.
som også kommer. Hvor lang tid skal det her være åbent? Til den 3. marts har vi åbent. Så vi har lige faste lavn med. Julen har vi også åbent. Med de her stemningsbilleder fra skøjtebanen i Sønderborg slutter vi tirsdagens udsendelse. Men husk, at du kan se eller gense programmerne inde på vores hjemmeside dksyd.dk. Vi er tilbage med flere indslag og reportager på fredag. Ha' en god aften.